Halløj og velkommen til endnu en video her på Molotov. Jeg ved ikke om det er bare mig, men jeg så en video her for lidt tid siden. Nu er der en, der står i hovedet på mig. Og så tænkte jeg, han er da godt nok en tøs. Og hvem snakker man om? Jeg snakker selvfølgelig om Brian fra Danmark. Prøv at se her. Au. Jeg ved ikke om jeg kan det her alligevel. Åh, oh! Hvor gør det ondt, hvor gør det ondt. Åh, det gør så ondt det. Brian fra Danmark. Shining on. Please. Yes, som I kan se, så er det altså bare nogle enkelte få tøjklemmer, som dem her. Og der kigger ud af fokus. Små, sølle tøjklemmer som dem her, som han sidder og piver over. Og det tænker jeg, det skal da være løgn. Skal vi se, der er lidt action hernede. Det kan ikke passe. Det gør så ondt. Så jeg er her for at udfordre og bevise, at Brian fra Danmark er en lille bitte tøs, som ikke kan klare noget som helst. Han tuder, og han græder, og det er for dumt. Så jeg vil udfordre ham og smide alle de her klemmer i fjeset, og ikke pive eller noget som helst. Super, lad os komme i gang. Vi skal nok dem alle sammen. Bam, badam, bam, badam. Woi! Han er færdig. Nej. Oh, crap. Jeg er også YouTube, yes. Whoop, whoop. Så tager vi en tøjklemme. Oh, yeah. Det ser faktisk sexy ud. Du. Det kan i hvert fald ikke ondt, i hvert fald. Det er helt sikkert. Brian, han er en tøs! Ej! Kom, kan du se! Gå nu væk. Nå, ved du hvad? Det gør ingenting. Prøv at høre dig. Det gør ikke ondt! Så vi tager bare en mere. En anden. Super. Ej, vi skal have en mus, mand! Godt. Vi skal have en mere. Jeg tænker, at du tager den øreflip den her gang. Det kunne Brian ikke lide. Og det kan jeg... Nu skal jeg lige gøre sådan her. Øreflippen. Uop. Ingen problem. Gå væk. Nøj. Ja, ved du hvad? Det er ligegyldigt. Det gør ikke ondt. Så dem der. Så tager vi en her. Voila. 4 klemmer. Uop. Det er sjoppen, så har vi 2 klemmer per gang, vi dør. Kom så, man. Come on. Yes! Kør bare for mig, det her. Nej! Lort! Ved du, det er ligegyldigt. 2 klemmer. Hvad gør vi her? Sådan der. Ingen problem. Ingen smerte. Glade niveau. 100%. Ja, tak. Woohoo! Oj, jeg fik op. Yes! Nej! Jeg tager 2 mere. Okay, få plads til den her. Siden af kinderne. Sådan der. Vi fortsætter. Smerteprocent 0. Kom så. Nej. To mere. Tag overlæben måske. Det er svært at finde plads efter ham. Smerteniveau 0%. Brian fra Danmark. En tøs. Yes. Nå. Det er på flere år, vi ses. Smerte. 0%. Brian
Det er en tøs! Han kunne ikke klare det. Han kunne ikke klare osken. Hvad sker der? Jeg står inde i sort og sol. Jeg kan ikke se nogen skid, ja. Men det er fint nok. Jeg kan ikke se noget. Det er fint. Det er ingen rolig. Yes. Eller jeg tror, I har fået vist, at jeg er sejere end Galsen er. Jeg er sejere end Brian from Denmark, og Brian from Denmark er en tøs. Han kan ikke klare smerte. Smerteniveau 0. Sådan er det. Super. Tak for nu. Ja, det er godt. Hej. Åh, det går næste her, mand. Chok, mand. Ja, hvis ikke I havde regnet ud allerede. Så gør det pænt, Nas. Det var selvfølgelig bare lort, det hele. Brian, hvis du skulle se den her video. Mange tak for en masse fede videoer, og alt det, du har gjort for det danske YouTube-community. Men da jeg så din video med klemmer, så kunne jeg simpelthen ikke lige lade være med at tænke, ej, ved du hvad, den kan vi lave noget sjov med. Nu er min fjæs er sådan helt strammet op, så... Super, men ja, mange tak, fordi at I så med, folkens. Husk at subscribe og alle de ting her. Og lad være med at proppe klemmer i hovedet. Det gør faktisk rimelig nat. Ja, det er godt. Ej.